ไม่เลยมาแฟนสมบูรณ์จมูกแม่ถ้าสมบูรณ์ฉันสมบูรณ์สักแฟนอะไรเนี่ยพวกเธอเลยต้องดูดิฉันให้สมบูรณ์ชูนะskulle der jo komme nye kejler på alle bordene. Åbenbart ikke. De er bare nye pose. Bare det. Der. Pillede lidt. Samle dem sammen.
blevet skubbet til der. Det gjorde den også, men jeg satte den sgu da så langt op, så... Six. You do it, right?
plads.
syvbander. Ja. Og lige kanasjer og flere. Ja. Hvor meget ser vi? Seks. Så er der rødt. Tak. Tak som byder. Nu må jeg se, hvad jeg kan finde ud af at lave. Så det er en god til dig. Den bliver rigtig god til dig.
Det havde jeg ikke gjort noget af. Tænk på, at den kommer ned, hvor den kom. Jeg skulle ramme den ordentligt. Nå, du fik. Jeg ved ikke, hvad jeg fik den første sted. Du fik først. Hvad siger du?
der skal I smage en dreng. Thank you.
6. Thank you.
kører vi igen. Den synes jeg er godt nok, den var blevet drevet lige. Motion. 32.
Skal vi lege med gemmeleje deroppe?
så at sige. Det er ikke fange med det. Ja, fan, den har jo ikke rykket sig. Hvad? Den har jo ikke rykket sig. Nej. Men der er der heller ikke, så vidt jeg har ved. Jeg tror, der er ikke været rådokseret noget. Tak, dog. Se, hvor længe der går. Normalt vil man bare sætte den lige på og trække noget tilbage, så giver den. Det var ikke lige... Er det virkelig? 6 gange. Okay. Det er fint. Men heller ikke lige dobbelt. Jeg er så sikkert ikke mindst, hvis jeg tager. Quick. Yeah.
Thank you.
Så er det vildt.